XXXXXXXXL. Så stor skulle Bo Husmands dommertrøje ifølge ham selv have været, hvis han havde været aktiv som fodbolddommer for 10 år siden. Dengang vejede han med sine 162 kilo nemlig mere end dobbelt så meget, som han gør i dag, hvor vægten bare siger 80 kilo. I dag, der kan han nøjes med en dommertrøje i størrelse large. I Bo Husmands helt vildt imponerende transformation, der spiller dommergerningen en helt central rolle. Selvom det var en mavesæksindsnævring, som kickstartede vægttabet, så betyder hans aktivitetsniveau på de jyske fodboldbaner, at han kan holde vægten nede. Jamen, det er jo min måde, at jeg får motion på at kan holde vægten. Det er, at jeg får at komme ud af dem. Hvis nu siger, at det regner eller pisser ned, rent som sagt, så kommer jeg nok ikke lige ud af det. Det er ikke så sjovt. For mig er det ikke sjovt at løbe på vejen. Men her ved jeg, at der står 22 spillere, der har brug for en, der kommer. Så skal jeg nok tage det. Bo Husmand, han dømmer 200 fodboldkampe hver eneste år. Og selvom der også er stævnekampe imellem, så er det et vanvittigt højt tal. Men for den ihærdige dommer, så er de mange fodboldkampe ikke noget, som er en presbold. Tværtimod. Det er en livsstil, jo. Det er en ud at få noget frisk luft, og ja, nu går jeg ind for på arbejde og sådan noget der. Så er det rart at, som bager, så er det rart at komme ud for at få mindst ud af året. Og komme ud, det gør han. Bare hør programmet for den kommende uge her. Jeg har kampen i dag, og så har jeg noget indendørsfodbold i morgen. Og så har jeg på mandag og onsdag og lørdag og søndag, og så på tirsdag har jeg lige et futsalkursus oppe i Tilst. Programmet, det er næsten lige så voldsomt som det imponerende vægttab. Men Bo Husmand, han har opbakning i baglandet til det høje aktivitetsniveau. Kone, hun synes, det er en god idé at komme ud og få det, for så kan hun godt mærke, at jeg begynder at få, ja, hvad skal man kalde det, sådan lidt uro i kroppen, at det der over vinteren, hvor man så ikke er ude så meget. Til dagens kamp, der løber Bo Husmand mange meter, og han er konstant tæt på situationerne. Og på sidelinjen, der er man svært ved at forstå, at dagens fodbolddommer faktisk har vejet mere end dobbelt så meget, som han gør i dag. Det er voldsomt, det er voldsomt. 162, og nu vejer han 80. Okay, ja, det er sgu flot. Den dedikerede fodbolddommer har fået en redefineret fysik efter sit vægttab, og løber faktisk helt op til 10 km i løbet af en fodboldkamp. Og det betyder faktisk en hel del, hvordan kroppen ser ud, når man er fodbolddommer, mener han. Jamen helt klart, at hvis der kommer en, der er kraftig, så tænker de straks med det samme. Okay, han er inde i midtercirklen, som dommerne godt kan blive drillet med, at de kommer ikke uden for midtercirklen. Bo Husmand, han savner ikke de 82 kilo, han har sagt farvel til. Hvor er de 4,7 kilo faktisk af hud, som han efterfølgende har fået fjernet. Og han er ikke i tvivl om, hvad der er den største motivation, når han trækker dommertrøjen over hovedet. Jamen ja, for mig der er det helt klart motion. Helt klart motion, skyld.